Cirkus og Skot og vores Vintercirkus 2018. Mit navn er Daniel, og jeg er så heldig, at det er mig, der skal præsentere et hold af dejlige mennesker og glade hunde, der skal underholde jer her den næste halve times tid. Men først vil jeg godt tænke mig at høre, har I glædet jer til at se cirkus? Ja! Yeah! Så skal jeg være meget højere. Har I glædet jer til at se cirkus? Ja! Yeah!